Hej, i dag skal jeg vise jer, hvordan man ændrer lokation på våbenbutikker og hvordan man tilføjer nye våbenbutikker. Nogle trin kommer jeg ikke 100% til at beskrive. Så der må I overleve med mig, der viser jer det er. I skal starte med at åbne jeres serverfiler. Så går I ind i ressource, jeres WOP-mappe, ind i mappen, der hedder WOP_AmerShop, og til sidst ind i CFG og åbner så grundshop.lua. Dette er sådan fil I skal ændre i. Hvert afsnit som vist, er hver sin våbenbutik. Øverst er navnet på butikken, X våbenbutik, Hitman våben og så videre. Nederst i filen er lokationerne på våbenbutikkerne. Først står koordinaterne, til venstre står hvilken butik der skal placeres ved koordinaterne. Nu går du ind i dit spil og finder stedet du vil ændre din våbenbutik til, eller hvor du vil tilføje en ny. Som vist er det en god idé at skrive de kopierede koordinater ned, som jeg har gjort. Hvis du ville lave en ny butik, kopierer du en ny linje og indsætter for neden. Når du indsætter de nye koordinater i den nye butiks gamle koordinater, er det vigtigt, at du kopierer samme antal decimaltal, som de andre butikker bruger. Altså første koordinat med 2 decimaler. De næste 2 med 4 decimaler. Slette koordinaterne du indsætter på ovenstående linje. Maker nu hvor du har indsat den nye butik. Hvis du bare skulle ændre koordinaterne, ville du selvfølgelig bare have skulle erstattet de gamle koordinater med de nye koordinater på den butiks linje koordinater du ville ændre. Scroll nu op i toppen af filen og kopier og indsæt et vilkårligt afsnit. Start med at navngive butikken ligesom jeg gør, selvfølgelig et vilkårligt navn. Nu skal du bestemme, hvilke genstande der skal sælges i butikken. I dette tilfælde skal min butik kun indeholde en tjenestepistol. Hvis du vil sælge andre genstande i butikken, som ikke alle er på den, skal du skrive som følgende vist. For at gøre det nemt for os selv, kopierer du våbenbutiks anden øverste linje. Dermed kan alle købe i den, og den vil blive markeret på MapPad. Hvis ikke beholder du den nuværende og ændrer permission til den pågældende gruppe. Hvis du har lyst, kan du altid ændre BlipPad til noget andet, altså udseende på MapPad, efterfulgt af farven. Link i bio. Kopier nu butikkens navn og indsæt til venstre i den butik til tilføjet ved koordinaterne.
Tusind tak fordi du så med. Jeg håber du kan bruge videoen til noget. Hvis du kunne, ville jeg sætte stor pris på, hvis du likede og subscriber. Hvis ikke er du mere end velkommen til at smide spørgsmål i kommentarfeltet.